Hej mor skat, og tillykke med din graduation. Jeg ville jo selvfølgelig ønske, at jeg kunne have været der, men det ved du godt, hvorfor jeg ikke kan. Og jeg glæder mig så meget til her om 10 dage, så er du her hos mig igen. Jeg vil bare sige, at jeg er rigtig, rigtig stolt af dig med den præstation, du har udøvet derovre med nye venner og ny familie og sprog og alting, hvad du har bedrevet. Jeg tror, alt hvad du rører ved, det bliver til guld, og det er jeg bare stolt over. At du opfører dig ordentligt og får nogle gode venner og lever livet. Det er det eneste, man som mor kan ønske sig, at ens børn de bare går ud og jagter livet hele tiden. Og det er jeg glad for, at du gør. Men snart ses vi, skat, og jeg håber, du må få en fantastisk god graduation fest. Vi tænker på dig alle sammen, og derfor får du alle de her hilsner af os, der kommer nu. Så det er ligesom om, vi er der en lille smule. Ha' det godt, skat. Hej Alex. Jeg glæder mig til, at du kommer hjem, og håber, du får en god dag i morgen eller i dag, når du skal gradueres over i USA, og jeg håber, du får en dejlig dag derovre. Men vi glæder os meget til, at du kommer hjem, og skal vi få det rigtig hyggeligt. Hej hej. Hej Alex. Jeg glæder mig. Jeg synes, det er rigtig flot, at du graduated. Men så har du ikke lige den der hat med herovre? Nå, men så kan jeg også gerne sige noget til dig, hvis du lige gider at komme herop til mig. Hvis du lige gider at komme herop til mig. Ja. Yeah. Jeg vil gerne sige tillykke, Alex. Og jeg vil gerne og du var flot gået af dig. Nu gider jeg ikke mere. Farvel. Jeg siger op. Nå, men vi ses, Alex. Og have en god tur over. Hej. Hej Alex. Det er mormor her. Tillykke med eksamen. Håber det gik rigtig godt. Og vi glæder os til at se dig nu her til sommer. Jeg så noget fjernsyn i går, og der sagde til morfar, det er sådan en hat, du får på. Det er en ordentlig skive. Så jeg håber, I ser nogle billeder af dig på et tidspunkt. Jeg har også hængt et nyt billede op af dig i køkkenet. Og de siger, det er Alex. Ej, hvor har han forandret sig? Jeg siger, ja, det han er blevet voksen. Nå, men have en rigtig god fest. Det skal du nok have. Og tillykke med det. Farvel. Ja. Hej Alex. Tillykke med det fine resultat, du har fået. Jeg håber, du får glæde af det i fremtiden. Og jeg håber, det går godt med din golf. Og vi glæder os meget til at se dig, når du kommer herover. Ha' det rigtig godt. Og hils familien. Hej Alex. Så er det din tur til at få en eksamen. Jeg håber, den bliver god, og du klarer den godt. Vi glæder os til at se dig, og håber snart, du kommer hjem. Det ved jeg jo selvfølgelig godt, du gør, men vi glæder os til at se dig. God tur hjem med flyverne. Håber, alt går gnidningsløst for en gang skyld. Hej hej. Goddag Alex, og tillykke. Ja, tillykke med dagen. Tillykke Alex, tillykke. Og vi sidder her med dø af grin. Det er vi jo ikke vant til, men vi glæder os meget til, at du kommer hjem. Yeah. Og vi er faktisk lige kommet hjem fra Sverige, så der vil vi selv lidt grimme ud, faktisk. Mest herovre. Nå, vi glæder os til at se dig. Hej hej! Du vil sige noget. Hvordan går det i skolen? Det kan du ikke spørge, det har jeg sagt hej far. Jo, hvordan går det i skolen? Det går fint i skolen. Ja, det er nu rigtigt. Alex, du skal spørge mig, hvordan går det i skolen? Den er jo sjovt. Jeg glæder mig meget til, at du kommer hjem med min nye driver, så det er jo, den har været rigtig, min driver fungerer ikke lige i øjeblikket, så det er jo sikkert fordi, jeg ikke har en ny driver. Okay. Så men jeg håber, du får en rigtig god dag. Og jeg glæder mig til at teste dig i fodbold, fordi jeg bliver rigtig god til. Ja, det tror jeg. Jeg glæder mig til at se, om jeg er stadig højere end dig. Og jeg glæder bare, at du kommer hjem, og så vi ses der igen. Okay, så siger vi farvel. Hej hej! Hej Alex. Tillykke med eksamen. Vi glæder os til at komme ud og slå dig i golf. Og Tillykke med din high school eksamen. Vi håber, du har det godt i USA. Du skal også hilse fra Nikolaj, og du hilser din far, Steve, for os i Brøndshøj. Hej fra familie Madsen. Også mig.